Kom, Mille. Det var sjovt. Egentlig, det havde jeg ikke tænkt på i forhold til vores idé med regnbuen. Det er en meget enkel idé, der er virkelig. Eller der er meget. Ja. Man får det indtryk af, at det er sådan varmt vand. Det er lunken. Er det lunken? Eller hvad? Det er ikke koldt.